Bliv ved! Radio, ungdomshuset og AB. Ej, mand. Det er simpelthen, de bekæmper kapitalismen, mand. Det er ikke lukket. Ungdomshuset genopstår. Hvem ser aldrig lukket? Hvem ser aldrig lukket? Er der ikke nogen derinde, eller hvad? Andreas, nu lige den der cykel foran mig. Fuck, mand. Det er sygt, det her. Fucking lukket. Det er aldrig lukket. Hvem sagde alt undtagen lukket? Du kommer med familier. Fuck, det her, det er det sjovt. Nej. Klokken er 4 om morgenen, og de bare ikke det, jeg fucking simpelthen leve.